Vi prøver at have de der succesdage en gang imellem. Også fordi, at det passer også rigtig fint ind med kulturen, at vi er gode til at klappe os selv på skulderen og rose hinanden, og for netop at få videregivet den der energi. Altså når nogen har haft en succesoplevelse, så er det ret vigtigt, at man faktisk får givet den videre til de øvrige kolleger. Så vi alle sammen føler, at det er et fælles mål, vi arbejder mod, og at vi er med til at skabe resultaterne. Det vil sige, at det er nemt at samarbejde. Der er ikke indbyrdes konkurrence på den måde. Og det tror jeg egentlig også er en styrke for firmaet. Vi er et lille sted. Strukturen er flad. Der er ikke højt til toppen, og vi får nogle gode idéer. Altså, mulighederne er åbne. Vi er jo så lille en virksomhed, at stort set alle opgaver, de bliver jo løftet i flok på en eller anden måde. Vi er et bindeled imellem alle de her søvnklinikker, uanset hvad speciale det er i, men vi er et bindeled for dem, så at de kan kontakte os for at få noget ny viden. Det har vi simpelthen set som vores opgave at få være dem, der faciliterer et forum for specialisterne på området. Det er jo et sted, hvor vi samtidig har mulighed for at præsentere vores produkter, men de er altid i baggrunden. Og når vi planlægger de her møder, så er det også altid i samarbejde med en søvnlæge eller flere. Så de er med til faktisk at sikre, at det er de rette foredragsholdere, der kommer. Altså vi er jo heller ikke interesseret i at få solgt et eller andet ind, som ligger i en eller anden afkrog, der ikke bliver brugt. Og det illustrerer måske egentlig meget godt, hvad det er, vi vil. Fordi vi vil ikke bare afsætte, men vi rent faktisk også gerne have, at de ting, som så kommer ud, i sidste ende kan være brugbart for de personer, der er syge, de personer, der sidder og forsker i sygdomme.